Og hvad sker der med det? Jo, vi skal vaske med højtryksrenser og sådan noget. Jamen, så jeg vil sige live. Nej, det er ikke. Vi har lige lavet Hvad sker der, YouTube? Det tvivler jeg fandme godt. Sandelig godt nok på. Jeg ved ikke, hvor mange vi der er. Du skal ikke se mig. Og jeg har kun lavet 3 til videre. Hold da kæft. Men jeg tror, han har lavet 100. Hvornår? Det er det, vi skal have i dag. Det bliver kedeligt. Ej, det er sgu ikke kedeligt at ramme. Hvad laver Jens? Jeg skal skide, Peter. Ja, så kom lige med iPad'en her. Okay. Så går du på toilettet, når du så kommer tilbage, så går vi udenfor. Godt med tøj på, ikke? Der er min lærer. Og hej! YouTube-kanal! YouTube-kanal! YouTube-kanal!